Hov, er det nogle blomster, der er faldet ned? Ja. Så er den åben. Smager det godt? Skal du lige have noget frugt derovre? Det er godt, skat. Det er lidt lækkert. Prøv at se her, så kommer det. Værsgo, så kan du spise. Godmorgen alle sammen. Jeg er lige ved at skylle en klud til Alma. Hun har lige spist noget morgenmad, så nu skal hun lige tørres af, fordi hun sidder og fedtet med noget yoghurt. Og så skal vi sådan set til afsted. Alma skal i vuggestue, og jeg skal i gang med min dag. Jeg har sådan virkelig sådan en dag, føler jeg, hvor jeg bare er træt og ikke rigtig sådan kan komme i gang. Eller det er måske også lidt hurtigt at sige, når jeg ikke rigtig er kommet sådan i gang med dagen. Men jeg er i hvert fald hoppet i mit hyggetøj her. Tænkt, at det var bare det rareste lige for nu i hvert fald. Jeg tror nok, at lige skiftet til noget andet senere, måske. Bare så det ikke ligner, at jeg sådan lige er stået ud af sengen, når jeg kommer over i vuggestuen. Og mit tøj her, det er altså for lounge, både den her og denne her. Strømperne er også for lounge, og jeg skal nok vise jer det hele senere, hvor jeg også viser jer nogle andre ting derfra, fordi den her video, den er præsenteret og betalt af lounge. Det er også ved at være lidt tid siden, jeg har vist nogle styles derfra, så det glæder mig altså virkelig meget til. Okay, så skal vi lige have styr på det her. Det er bukser. Så fik du en lille tøjt i. Så er du helt klar til vuggestuen. Prøv at se, der er dine støvler. Hallo. Kan du tage dem på? Nej. Skal jeg hjælpe dem med at tage på? De er dine små kruks. Kruks. Det er altså deres Black Week sale, de kører. Det er faktisk bare med at være hurtig. Det har været i gang i et par dage nu allerede. Og så er der altså op til 60% rabat derinde. Der er ikke nogen slutdato på det her udsalg. Så det er altså bare så længe lager haves. Men jeg skal nok lige vise jer nogle af de ting, jeg har fundet derinde. Og nogle af mine favoritter. Dog tænker jeg lige allerførst, I skal have lov til at sådan se mit outfit i dag ordentligt. Og så skal I også se en lille ting, når jeg filmer det her, så er nyheden ikke kommet ud endnu, men det er den altså, når I ser det. Så det er sådan lidt weird for mig at vise jer det her, men I ved det jo allerede godt, hvis I har fulgt med. Sagen er jo faktisk den, at jeg har den her store trøje på, fordi jeg prøver at skjule den her lille mave, der faktisk titter frem. Altså, ser den ikke bare mega fin ud? Sådan en lille en, der bare lige ligger derinde. Hvor er det altså cute. Og så kan man lige tage sådan en trøje her på, og så tænker man ikke over det. Tada! Men i hvert fald, så det her altså det første sæt. Toppen her, den ser altså sådan her ud, bare med sådan en strop. Og så går den altså bare ned. Nu er den jo sådan lige sådan ved at være lidt kort til mig, fordi jeg ligesom har en mave, der buler ud. Men ellers, så er leggingsene altså virkelig dejlige højtaljede. Jeg synes, de er så lækre, og I kan se, de er stadigvæk højtaljede på mig, selvom jeg jo har min mave. Så dem her, tænker jeg virkelig, jeg kommer til at få brugt meget. De er seriøst også bare den flotteste farve. Og jeg har altså taget dem her i en størrelse medium, og det samme her med toppen. Og min sweater her er altså også inden fra lounge. Men hvis jeg lige sætter mig ned herover, så kan jeg altså lige vise jer de andre ting, der er i posen. Jeg har valgt lidt forskelligt ud derindefra, og jeg føler selv, at det her det er nogle virkelig gode ting. Jeg tænker bare, at vi tager den fra en ende og starter lige her. Det her, det er en BH. Hvis man ikke kender lounge, så er det altså et undertøjsmærke, lounge underwear. Og så har de også sådan nogle virkelig fine natsæt og sådan nogle hyggesæt. I ved, ligesom jeg har på her, sådan noget rart noget at have på. Jeg har altså fundet denne her BH derinde, og der er sindssygt mange af jer, der spørger, hvilken BH jeg har på, når jeg har sådan nogle stropløse toppe på. Det er altså sådan en her, og den her, den er skidesmart, fordi man for det første kan tage stropperne her af, så den behøver man altså ikke at have på. Man har så også muligheden for at tage dem på, men ellers så ser den altså sådan her ud. Og det gode ved denne her inden for lounge, og det her, det har jeg aldrig set før, det er, at herude siden, nu ved jeg ikke sådan, hvor godt I kan fornemme det, jeg føler godt, man kan fornemme det, men der er altså sådan nogle gummidutter her på, så den sådan ligesom holder sig oppe. Det er smart, og det er altså i begge sider. Når man ligesom har den på, så sidder den sådan fastagtig mod huden. Så ja, skidesmart, og jeg elsker seriøst bare de her BH'er. Jeg har taget den i den her farve, og så har jeg den også på lige nu i sådan en mørkebrun farve. Jeg har lige på her med stroppen, men den ser altså sådan her ud. Og de er altså bare sindssygt gode og virkelig behagelige at have på også. Nu skal I lige se her, fordi der findes selvfølgelig også en underdel til, som matcher. Jeg elsker matchende undertøjssæt. Og selvom det bare er sådan nogle helt simple nogen her, så er det altså bare virkelig flot at have noget på, der matcher. Det næste, jeg vil vise jer, det er det her. Skal vi lige se, hvad det her det er? Ej, den ser også god ud.
Det her, det er sådan en rigtig god afslappende BH. Den ser sådan her ud. Tykke stropper heroppe. Man kan justere på dem her bagpå. Og så er der altså en lukning. Et lille lounge logobånd hernede. Jeg tænker, den her, det er sådan en, der er rigtig rar her på. Uden bøjle i, så den er bare sindssygt blød og virkelig, virkelig lækker. Den her gang har jeg ikke valgt så meget af deres blonde undertøj, fordi det har jeg i forvejen en hel masse af. Og så tænkte jeg bare, at det var mega rart at have sådan noget blødt, behageligt, sådan rigtig hyggeagtigt noget her til graviditeten. Fordi ens krop forandrer sig jo, og sådan. Så det er bare dejligt at have sådan noget lækkert, blødt undertøj. Jeg tror faktisk, at det her det er underdelen til den, jeg lige har vist. Det er det også. Se lige. Det er også bare med sådan et godt bredt bånd. Og igen, så matcher det. Så selvom det er et behageligt sæt, så er det altså ikke fordi, det ikke behøver at sådan matche, eller ikke behøver at se godt ud sammen. Så ja, jeg tænker, at det her det bliver et mega nice sæt at have. Et andet behageligt sæt, jeg har fundet, det er altså det her. Det her, det er bare sådan en trekants-BH, også med et par matchende trusser til. Virkelig simpelt, men også bare sådan helt klassisk sort og virkelig fint. Jeg mener, det her det også kommer i lidt forskellige andre farver, men jeg fandt det altså her i den sorte. Så kommer vi altså til noget, der er lidt mere festligt, hvis man ikke er så meget til det andet. Ej, det er flot det her. Hold da op. Så har de altså også stadigvæk selvfølgelig de her virkelig, virkelig flotte sæt, som jeg føler lidt, at det lounge er kendt for. De her mega flotte blonde sæt. Jeg faldt over det her sorte et med gulddetaljer. Det er simpelthen så mega fint. Ser sådan her ud. Jeg har også nogle af de andre i samme facon, bare i nogle andre farver. Og så er der altså underdelen hertil. Virkelig, virkelig et smukt og klassisk sæt, det her. Det sidste, jeg lige har liggende her, det er noget nattøj. Det her, det glæder jeg mig seriøst til at skulle bruge. Jeg tror faktisk, det her det er noget af deres nye nattøj. Og det er bare sindssygt blødt. Det her, det er et par natbukser. Der er elastik heroppe for oven, hvor der står lounge. Jeg har taget dem her i størrelse medium, og de går altså bare lige ned. Virkelig, virkelig lækre. Dem glæder jeg mig godt nok til at rende rundt i. Jeg elsker jo nattøj, så det her, det passer mig helt, helt perfekt. Og så er der altså selvfølgelig også lige en overdel til. Det her, det er sådan en god oversized t-shirt med sådan nogle lange t-shirt ærmer. Helt perfekt til at sove i. Og så er der altså også det lille lounge logo heroppe over det ene bryst. Nej, hvor jeg glæder mig til at skulle hygge rundt i det her sæt her hele vinteren. Det er godt nok lækkert. Så er der lige en lille accessory til natsættet. Og det er selvfølgelig et par hyggestrømper. Jeg elsker hyggestrømper og har brugt det de sidste, altså for evigt føler jeg. Og igen med det lille lounge logo heroppe for oven. De her, de er seriøst lækre. Det her, det er godt nok et helt perfekt hyggesæt her til vinteren. Så det var altså det, jeg har fået hjem i min pakke fra lounge i den her omgang. Der er som sagt op til 60% rabat inde på hele deres side her i forbindelse med Black Friday. Og rabatten gælder altså så længe lærer have, så det er med at være hurtig. Jeg lægger et link til jer nede i beskrivelsesboksen, så I kan hoppe ind på lounges hjemmeside, og så kan I altså hoppe ind og finde alle tingene. Så blev Alma lige afleveret, og nu tror jeg faktisk, at jeg vil køre i Rema og handle lidt ind til ugen. Vi har ikke rigtig handlet ind til aftensmad og sådan. Så det vil jeg altså lige få gjort, og så lige købe en bolle eller et eller andet, fordi jeg har ikke rigtig sådan lige spist så meget morgenmad andet end noget frugt. Så jeg tror lige, at jeg skal have mig en bolle med, og så skal jeg hjem, pakke varer ud og så videre, og så lige sætte mig i sofaen med min computer og spise min bolle selvfølgelig. Senere skal jeg ind til byen igen og sådan lidt. Så der er i hvert fald lidt forskelligt, der sker i dag. Men nu vil jeg altså køre i Rema. Jeg er hjemme igen. Har lige lavet et lille indkøbshaul her med de ting, jeg har købt. Det er simpelthen lavet til min TikTok. Så hvis ikke I følger med inde på min TikTok, så kan jeg så hoppe ind og gøre det. Jeg hedder bare Louise Marlene Hansen, ligesom alle andre steder. Jeg poster ikke så ofte derinde, som jeg gerne ville. Jeg tænker, det kan være, at jeg lige kommer sådan godt i gang igen. Men jeg har altså postet sådan lidt forskellige indkøbshauls derinde, så det er meget sjovt at lave. Og så kan I også lige se, hvad vi køber-agtigt. Så nu vil jeg altså lige sætte varerne her på plads. Der er noget her, som skal på frys, og noget, der skal på køl, og så vil jeg lave mig en bolle. Jeg har lige købt de her yoghurtboller. Tænker, at jeg vil riste sådan en her, og så putte noget af det her havarti ovenpå, som jeg har købt. Det er seriøst den bedste ost, den her. Nu ringer Amanda. Hej, Juju. Hej. Oh no. Ej, venner.
Så er der altså en ordentlig morgenmad klar til mig her. Jeg har også lige fået lavet mig en kop kaffe. Mega lækkert. Vi havde ikke lige mere agurk andet end det fra aftensmaden i går, som var skåret ud. Så det blev altså lige sådan her. Og nu vil jeg sætte et eller andet på fjernsynet. Jeg var bare virkelig træt her til morgen og kunne bare mærke, at jeg havde brug for sådan en stille og rolig start på dagen. Så nu prøver jeg altså lige at tage den lidt med ro og tage nogle pauser sådan en gang imellem. Så det vil jeg tage nu, inden jeg finder min computer frem. Så vil jeg lige se en lille YouTube-video, imens jeg spiser min mad og drikker lidt af min kaffe. Og så kan jeg finde min computer frem bagefter. Jeg tror, at Nat har lagt nogle videoer, jeg ikke har set endnu, så det skal jeg altså lige have catchet lidt op på. Okay venner, jeg har lige siddet og kigget inden for sofaen her ud i vores entré, og jeg er simpelthen kommet frem til, at vi skal gøre noget herude. Det bliver ikke i dag, men jeg skal gøre noget på et eller andet tidspunkt. Fordi, nu står der lige tørrestativ, men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at der kom et spejl op lige her, og så et eller andet flot gulvtæppe hernede, og så måske noget gardin for der, så man ligesom kan sådan rulle for. Måske også lige gøre lidt ved det her over og sådan gøre det lidt mere hyggeligt. Fordi så vil jeg nemlig sådan kunne stå her og tage noget outfit-billede og sådan noget til min story. Jeg lavede nemlig en gang sådan hver dag nærmest, føler jeg. Der viste jeg mit outfit of the day på story inde på Instagram, så det vil jeg gerne lige sådan have ordentligt gang i igen. Og der føler jeg bare, at det her kunne være sådan en ret cute lille location. Så venner, nu sidder jeg simpelthen i bilen igen. Jeg skal ind til byen og spise frokost med Claudia, og jeg glæder mig så meget til at se hende. Jeg kan nok også godt fortælle jer, at det er altså i dag, jeg skal ind og fortælle hende, at jeg er gravid. Det er helt crazy at tænke på, men hendes reaktion får I altså ikke at se den her video, fordi enten så er videoen kommet ud, eller så kommer et meget snart, hvor jeg har samlet nogle forskellige reaktioner af vores venner. Så ja, nu ved I i hvert fald, at det er det, jeg skal. Så jeg sidder også sådan helt nervøs. Jeg skal bare derind hurtigst muligt nu, fordi nu kan jeg seriøst ikke vente med at fortælle hende det. Jeg glæder mig så meget. Og det er en ret cute måde, jeg skal gøre det på, så det glæder jeg mig også til at se, hvordan det går, om hun kan regne det ud og så videre. Men ja, jeg vil egentlig bare skynde mig at komme afsted. Jeg er lige kommet ind til byen. Nu kommer Claudia lige herhen, så vi kan mødes, og så skal vi ind og spise noget frokost. Og jeg tror altså, jeg har lyst til en eller anden avocado-mad eller sådan noget. Sådan en eller anden lækker rugbrødsmad måske. Hello! Hello! Vil du sige hej til vloggy? Så kunne hun være der, hva'? Så kunne hun være der! Hvem er jeg også taler du om? Ja, dig! Nå! Hvad er det lavet? Hvad fanden? 20 minutter nu? Hej. Hvad er det, vi skal nu? Gå ind og spise noget frokost. Hvor skal vi overhovedet hen? Det var da et godt spørgsmål, egentlig. Jeg tænkte enten på Tino, eller den lille smalle, sådan den der abomad, tror jeg. Ja, det, jeg har lige snakket om den. Og sagt, jeg kunne godt måske tænke mig en avocado-mad. Der er simpelthen lige sket det, at Claudia og jeg er gået ind på Vivaldi, og jeg har ikke været her i 1 milliard år. Så nu skal vi lige bestille noget mad. Jeg tror, jeg skal have mig sådan en hyggetallerken, som de kalder det, med lidt forskelligt på. Lidt brunch-agtigt føler jeg, men uden at være brunch. Det er sådan en frokost-brunch, giver mening. Og min kamera, det blinker altså, der er næsten mere strøm, så jeg prøver lige at lave nogle hurtige updates, og så skal jeg nok lige sætte jer i opladet, når jeg kommer hjem igen. Så venner, så er maden kommet. Jeg har fået det her. Jeg tror ikke, jeg må spise det der, men det ser meget lækkert ud. Og hvad har du herover? En lille nachos. Du spiser meget, hvis du vil. Hallo. Tak skal du have, Tune. Tak, det kan være, at jeg skal smage lidt af din. Det ser i hvert fald lækkert ud, så nu skal vi snakke og opdatere os nogen derovre. Og så skal vi spise noget frokost. Så skal vi til at spise aftensmad. Det er ved at være nogle timer siden, jeg har opdateret jer. Men der er altså gjort aftensmad klar herovre. Og vi skal have sådan en tikka masala blanding. Jeg købte den i Rema, så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det her er blevet. Men det lød ret lækkert. Det er altså det her. Så nogle ris og så kylling med det her tikka masala blanding. Og noget naanbrød ved siden af. Er du klar derovre til at spise? Ej, det ser lækkert ud, skat. Du spiser? Ja. Med din gaffel, ikke? Hej venner, jeg har lige talt i telefon med min mormor i en halv times tid. Der var lige lidt forskelligt at snakke om, og det hun egentlig ringede for at spørge, det var, om jeg havde nogen af dem her, fordi de skulle holde noget fødselsdag. Jeg kan kun finde den her ene, men nu skal jeg lige se, hvad jeg kan skrabe sammen, og så skal jeg lige låne dem. Og så fik vi lige snakket om alt muligt andet. Men nu er det altså ved at være tid til, at Simon og jeg skal sidde over i sofaen og slappe af. Det vil sige, at jeg har lige siddet i sofaen og slappet af, mens jeg talte med hende. Men klokken den er blevet lidt over 8, så jeg føler lige pludselig tiden bare gået. Nu vil jeg lave mig en kop te, og så skal vi sidde og se et eller andet. Vi skal også have nogle snacks på et eller andet tidspunkt. Måske noget frugt. Det er i hvert fald noget, jeg spiser meget for tiden. Jeg har fundet ud af, at vores morgener herhjemme altså går meget sådan mere smooth, når jeg ligesom lige har lagt noget tøj frem til mig selv og til Alma faktisk. Det kender I måske allerede godt selv. Jeg kan også huske det fra dengang, man gik i skole, der lagde jeg altid tøj frem, fordi man har simpelthen ikke tid til at stå og finde ud af det om aftenen. Så nu vil jeg lige prøve at finde ud af, hvad pakker jeg skal på i morgen, og jeg skal lige tænke over,
over, hvad det er, jeg skal i morgen. Jeg har sådan en god workday i morgen. Så har jeg så mit tøj herover. Og jeg er selvfølgelig i den situation, at jeg synes, det er virkelig svært at finde tøj i PT. Fordi lige nu, når jeg filmer det her i hvert fald, så skal jeg jo stadigvæk lige skjule denne lille mouse. Og det kan altså godt være lidt svært i gang imellem, fordi der er ligesom meget tøj, der bliver udlukket. Alle mine sådan stramme ting kan jeg jo ligesom ikke rigtig gå med. Men nøj, hvor jeg glæder mig til at have stramme kjoler på, og sådan, hvor jeg bare kan vise min mave frem. Det bliver bare meget mere behageligt også, at man ikke sådan skal gå og føle, at man skjuler noget. Selvom det er stadigvæk bare sådan en lille kagetop-agtig. Men nu vil jeg lige prøve at finde ud af, hvad pokker jeg skal på. Måske jeg skal have en lille skjorte på. Den er i hvert fald sådan en god oversize til at dække, og så er det også bare behageligt. Og jeg har også bukseproblemer. Har virkelig problemer med, at bukserne sidder behageligt. I dag har jeg også siddet og knappet op og sådan noget. Der klarer jeg, at jeg er i vand at spise, fordi ellers så går det simpelthen ikke. Så nu prøver jeg lige at finde et outfit her til i morgen. Jeg er simpelthen kommet frem til, at vi kører en stribet top, en hvid oversize skjorte og så de her jeans. Det er simpelthen så simpelt, som det kan blive, men et godt outfit til i morgen. Godt basic, så det er altså det, vi går med. Og nu tror jeg, min te er trukket færdig. Nu vil jeg hoppe ud og finde den, og så skal vi se et eller andet, som ikke er fodbold. Nå venner, jeg står også lige herinde ved Almas garderobe, og jeg så tænkte lige, at I ikke skal snydes for at se, hvad hun skal have på i morgen. Nu har jeg nemlig også lige fundet hendes outfit, og det bliver altså bare sådan en god basic rib body her fra Name It. Dem går man seriøst aldrig galt i byen med. Så den her i sådan en rosa beige-agtig, meget støde rosa farve. Og så er der lige et par leggings til. De her, de er fra Weed, og jeg elsker seriøst de her leggings fra Weed. De laver simpelthen så mange fine mønstre, og jeg føler sådan med de forskellige farver, der er i, så matcher det altså bare ret godt med de forskellige nuancer af ensfarvede bodies, vi har. Fordi der kommer mange forskellige sådan rosa, lyserøde, sådan nogle farver. Og jeg kunne godt lide, at tingene de matcher. Det er bare lige et lille fif herfra måske. Det her, det bliver altså Almas outfit til i morgen. Nå, klokken den er 20 minutter i 10, og vi vil faktisk så småt begynde at gå i seng. Jeg skal lige ud og fjerne makeup og børste mine tænder, og så vil vi hoppe ind i seng. Dejligt tidligt i dag, men ja, jeg tror måske lige, at jeg ligger lidt på min telefon og sådan, inden jeg lige falder helt i søvn. Så ja, jeg vil egentlig bare lige sige tak, fordi jeg har set med i den her vlog. Der kommer selvfølgelig mange, mange flere vlogs om maven og graviditeten og alt, hvad der har med baby at gøre. Og ellers så kan I også hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. Derinde holder jeg i hvert fald også opdateret. Men jeg håber egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!